Mit navn er Jim, og vi skal i dag kigge på, hvordan man laver en fotobog via InDesign. Til det formål har vi lavet en skabelon til vores designer, som er optimeret til det. Vi skal ind på vores hjemmeside under fotobøger og i boghjulen have fat i vores model, der hedder biografi. Fra den her side af, der har vi muligheden for at downloade vores skabelon, og vi har mulighed for at se den videoguide, du sidder og ser nu. Vi har også mulighed for at starte vores fotobog, og den her del vender vi lige tilbage til. Det første vi skal have, det er at hente vores skabelon til InDesign, så vi klikker på vores skabelon. Og vi vælger, at vi gerne vil gemme den, så vi trykker gem. Herefter trykker vi åben. Og det bringer os naturligvis ind i InDesign. Så hvis vi lige zoomer ud her. Her i InDesign er der nogle enkelte ting, vi skal være opmærksomme på. Det første er den her side, der hedder Slet mig. Denne side bruges ikke. Vores designer arbejder i opslag fra start til slut, og det har vi valgt at matche her i InDesign for at gøre det nemt. Vi springer derfor direkte til bagsiden, forsiden, og ellers så side 1, 2, 3, 4, 5, 6 osv. Som et andet tv-køkken har jeg naturligvis snydt lidt og lavet en bog i forvejen. Så den skynder vi os lige at hoppe over i. Her kan vi igen se, at jeg har en side i toppen, der ikke bliver brugt. Og vi har vores bagside, vores forside, og vi har side 1, 2, 3, 4, 5, 6 osv. Den anden ting, vi skal være opmærksomme på, det er især på omslaget, her på forsiden og bagsiden, at vi ikke har vigtige ting, der går helt ud til kanten. Det er sådan med et omslag, at noget af det bliver brugt til at blive bukket omkring, for at give et pænere finish. Det er derfor vigtigt, at man ikke har nøgleelementer liggende helt ud til kanten. Når vi er færdige med at designe vores bog, skal vi have den eksporteret til et JPG-format, så vi kan uploade den til hjemmesiden. Det gør vi ved at gå op og vælge filer, export, så vælger vi en mappe, vi vil gemme den i. Det kunne være skrivebordet, fotobog til upload. Her i dialogboksen, der skal vi vælge under All. Under Image Quality vælger vi Maximum. Under Format Method vælger vi Baseline. Under Resolution, der vælger vi 490. Og så trykker vi Export. Det kommer naturligvis til at tage noget tid, alt efter computer. Og som et andet tv-køkken har jeg jo igen snydt lidt. Når vi så er færdige med at eksportere fotobogen, så skal vi have fat i den map, vi gemte den i. Nu gemte jeg den ud på skrivebordet, så det skulle være til at finde. Her i mappen skal vi så slette den første side, der hedder Slet mig. Den trækker vi op i papirkurven. Sådan. Så skal vi have slettet alle de blanke sider bagerst i bogen. Så vi finder den sidste side med indhold på, i det her tilfælde 29. Så klikker vi på den hvide side. Vi bladrer ned i bunden, holder shift nede og klikker på den sidste hvide side. På den måde har vi markeret alle de blanke sider. Nu kan vi så trække dem op i papirskurven for at slette dem. Vi er nu klar til at bestille vores fotobog, men inden vi kan gøre det, skal vi lige se, hvor mange sider vi har. Så hvis vi kigger nede i hjørnet af vores mappe, kan vi se, at der står 28. Det tal skal vi bruge, når vi bestiller fotobogen. Vi går ind på hjemmesiden igen. Og i den nederste sektion klikker vi nu på det link, der svarer til det antal sider, vi har. I mit tilfælde 28. Herefter åbner designeren op, og vi bliver mødt af en login-box. Vi anbefaler altid folk at logge ind, inden de starter deres arbejde. Så har du en bruger, logger du ind her. Har du ikke, vil vi anbefale dig at oprette en. Det kan du gøre heroppe i toppen. Jeg har en bruger, så jeg logger ind.
nu klar til at uploade alle vores sider til vores fotobog. Vi vælger derfor billeder, tilføje billeder fra, min computer. Her navigerer vi til den map, vi lige har siddet i. Skrivebord, fotobog. I mappen her trykker vi så Ctrl A på tastaturet for at markere alle vores billeder, og vi trykker åben. Vi siger OK til pop-up-boksen om, at vi ikke må tage USB-stik, CD eller memory card ud, mens den uploader. Det første, der sker nu, det er, at den er i gang med at generere en forhåndsvisning, så vi kan begynde at arbejde med vores bog. Indtil den er færdig, men det kan vi ikke gøre noget. Når vi så har genereret vores forhåndsvisning, så begynder den at uploade alle billederne i høj kvalitet. Nu kan vi så begynde at indsætte den, mens den gør det. Så vi trykker på Indsæt alle billeder i produktet. Og her er det vigtigt, at vi vælger dato stigende. På den måde får vi sorteret billederne, så de ligger i samme rækkefølge, som de gjorde i vores InDesign-fil. Vi trykker på OK. Og alle vores billeder er nu indsat i vores fotobog. Vi kan her på ryggen skrive en tekst. Den stille dreng med de røde ører. Vi trykker fortsæt. Og vi trykker gå til bestilling. Her har vi så vores indkøbskurv, hvor vi kan vælge antal. Eller vi kan gå tilbage og redigere, og vi kan smide den ud. Vi kan også tilføje flere produkter. Og vi kan gå til udtjekning. Vi fortsætter til udtjekning. Her bliver vi mødt af vores forretningsbetingelser. Vi trykker OK. Her skal vi så indtaste vores adresseoplysninger. Og når det er gjort, så trykker vi fortsæt. En kort ordreopsummering. Vi trykker bekræft. Og vi bliver nu mødt af vores betalingsvindue. I det øjeblik, vi har indtastet vores dankortoplysninger, er ordren betalt. Og i løbet af en halv time vil du modtage en ordrebekræftelse med et ordrenummer på. Det var alt. Tak for nu. Har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os på 87 303 303 eller på info@photoshop.dk. Hej hej.